Shrouded Fable Elite Trainer Box. En god gammel kending, venner, vi skal åbne i dag. Den her Elite Trainer Box indeholder 9 boosterpakker, et fuldartet promokort, så er der nogle card sleeves, en players guide, hvor du kan se alle kortene, der er i serien. Der er nogle terninger, 2 condition markers og et TCG kodekort. Men lad os se, hvad de her 9 pakker gemmer på i den her boks. Og lad os få boksen ned på bordet med det samme. Yes, vi har Elite Trainer Boxen her, og umiddelbart en rigtig fed boks. Farvekombinationerne på Shrouded Fable skinner virkelig igennem her. Og det er en serie, som stadig er til at betale. Den er ikke særlig dyr. Virkelig en undervurderet serie, som folk sleeper på meget. Og der er heller ikke så mange kort i den her serie, så forholdsvis nemt at skulle lave et masterset på det her. Så en stor anbefaling fra min side af, og der er bestemt nogle rigtig fede chase korts i Shrouded Fable også. Der er blandt andet Dusclops Evolution-linen, og så er der Persian-kortet også, som er et virkelig, virkelig fedt kort. Men ja, vi får lige unboxet her, og så tager vi et nærmere kig på, hvad der gemmer sig i sådan en Elite Trainer Box. Og som sædvanligt i de her Elite Trainer Boxes, så modtager du en Players Guide, som er virkelig fed. De er rigtig fede også at samle på, så har du et godt overblik over, hvad der er for nogle kort, der er i serien, du kan samle på, men også visuelt at kunne få nogle billeder på de her chase cards, man kan gå efter. Designet fortsætter med at skinne igennem her på Shrouded Fable. Og vi starter altså ud med det her virkelig, virkelig fede, unikke promokort, som følger med til den her boks her. Det er jo et Scarlet and Violet promokort, som jeg samler på i min 225 binder. Forhåbentlig stopper det ved 225, og der ikke kommer flere promokorts, fordi yes. Så ved I det, så skal vi have åbnet noget mere på kanalen. Men det er jo sådan, det nu engang er. Og vi har de her sleeves, som også passer til temaet. Super fede. Og vi har nogle energikort, som der altid plejer at være med. Ikke så spændende. Så har vi de her dividers. Og de kører i samme tema som sleevesene, og det er jo super fedt. Så har vi så nogle condition markers, og så har vi nogle terninger, som der også altid er med. Til sidst, så har vi det vigtige. Det er de her 9 booster packs på Shrouded Fable, og forhåbentlig gemmer der sig noget rigtig fedt i en af de her pakker. Og det stemmer også. Der er 9 pakker, så vi er ikke blevet snydt her heller. Det er super godt. Men lad os hoppe ud i det. Vi starter ud med første pakke i den her unboxing video. Skriv gerne ned i kommentarfeltet, hvad din ærlige mening er omkring Shrouded Fable. Er der en grund til, at den stadigvæk er undervurderet, eller er det egentlig bare en overset perle? Skriv din mening. Personligt selv synes jeg, at de her reverse kort, der er med i Shrouded Fable, er noget federe end de gængse, der ellers er fra Scarlet and Violet æraen. Det er sådan lidt bikube-tema, med lidt anderledes tekstur. Jeg kan godt lide det. Og vi har så 2 stykker af dem her. Efterfulgt er en Dusknoir Hollow. Yes. Sløv start, men lad os lige se, om vi ikke kan få vendt skuden om allerede nu her ved anden pakke. Vi starter i hvert fald ud med et Hollow Energy kort. Vi har en Reverse Powerglass, efterfulgt af en Reverse Inkay og en Hollow Zoroark til sidst. Ja venner, sådan kan det gå. Tredje pakke. Føles lidt heavy, tror jeg. Vi har en Sylveon her simpelthen. I næste uge der poster jeg en video fra Terrestrial Festival, den japanske udgave af Prismatic Evolutions. Måske vi får pullet nogle chase cards derfra, nogle evolution lines. Det må tiden ligesom vise, og følg endelig med på kanalen for at se, hvordan den video kommer til at gå. Vi unboxer 4. pakke her, og håber på, at vi kan få noget fedt i den her omgang. Indtil videre har vi altså ikke fået pullet det helt store. Vi har en reverse mere. Okay. Vi fik simpelthen et hit her. Vi fik simpelthen en dibbidi af en fasan. Det er et vildt navn til et vildt kort. Altså, nogle gange synes jeg, det er nogle crazy navne, de kommer på til de her Pokémoner. Jeg ved ikke, om det er bare mig, men det var en af de svære, synes jeg selv. Men et virkelig fedt kort. Så vil jeg også skynde mig at sige, at lørdag,
i morgen kl. 9, der poster jeg en video fra Nordic Collect, en nyåbnet butik i Køge, hvor jeg sammen med min partner, Vicom fra Nordic Car Trade, kommer til at lave en stor unboxing video nede fra butikken af, hvor vi kommer til at åbne alt muligt forskelligt. Så det bliver en anderledes video, men en virkelig, virkelig fed video, jeg klart kan anbefale, at I følger med i. Men lad os se, hvad fjerde sidste pakke har at byde på i den her Elite Trainer Box. Der er altså nogle af de her common kort, der har nogle virkelig fede arts, her blandt andet. Og vi er kommet til reversene. Okay, og der gemmer sig simpelthen et Okidogi EX-kort der til sidst. Jamen, ja tak. Der kan man altså også pulle et virkelig fedt full art kort her med Okidogi i Shrouded Fable. Det var desværre ikke det kort, vi fik, men vi fik da et EX-kort. Det samme gældende med det her Persian kort, vi lige har trukket her. Der er altså også det fedeste full art kort her i serien. Men generelt, nu hvor vi snakker om generelt og sindssyge ting, jamen der fik vi altså Dustclops fra Evolution-linen her. Og det er et virkelig, virkelig fedt artwork, der er på den her Evolution-line af Dustclops. Og mener også, det er et af de absolut chase-kort, der overhovedet er i serien, ud over Persian-kortet. Så virkelig fedt, at vi fik pullet det, venner, her på unboxing-videoen. 2 pakker to go. Det er indtil videre faktisk gået over alt forventning. Det er nogle fede kort, vi har fået pullet her indtil videre. Lad os fortsætte den gode streak her. Vi har en Reverse Persian, Reverse Ursaluna og Monkadori simpelthen. Ja, hvorfor ikke? Monkadori EX fik vi pullet her også. Så Okidogi og Monkadori EX-kortene i samme boks. Mega fedt. Last pack Magic, venner. Lad os gøre det. Lad os gøre det til en ting her på kanalen, at når vi så endelig siger Last Pack Magic, at der faktisk kommer noget godt ud af det. Vi har en Reverse Sylveon. Virkelig fedt kort faktisk. Og Reverse Curium. Ja tak. Og en Hollow Tapu Bulu. Yes. Så altså heller ikke nogen Last Pack Magic i den her omgang, venner. Men vi fik altså Okidogi EX, Monkadori EX. Selvfølgelig det her promokort, der altså følger med i Elite Trainer Boxen. Så fik vi altså et Dustclops pull, som var virkelig, virkelig fedt. Og fasanen Dibbity, du kender den. Men absolut en fornøjelse. Og virkelig også et undervurderet promokort, synes jeg selv, der er. Det er et virkelig fedt artwork, og baggrunden på det skinner fuldstændig igennem. Venner, dagens afsnit var altså det her Shrouded Fable Elite Trainer Box, og vi fik altså nogle vanvittigt fede hits, synes jeg selv. Skriv ned i kommentaren, hvilket hit du synes, der var fedest af dem her. Abonner på kanalen, hvis du ikke gør det i forvejen, og ellers så ses vi i næste video. Hej.